like a zest ball. Wouldn't you say so? Is there a place? Så går vi over til det mere legende spil, hvor vi vil starte ud med partibold. Børnene deles op i to grupper. Den ene gruppe har bolden, og her gælder det om at aflevere til hinanden, uden at det andet hold rører bolden. Øvelsen foregår uden driblinger og uden scoringer. Varierer eventuelt øvelsen ved, at det ene hold skal have 10 afleveringer, inden forsvaren rører ved bolden. Man kan også sætte en tidsramme på, hvor man siger for eksempel 1 minut, hvor mange afleveringer kan et hold nå at have inden for den tidsramme. Sort bold! Du skal kigge på dem, I afleverer til! Go! Go! Kig efter en gang! I forhold til tidligere skal man her forsøge at score ved at lægge bolden på baglinjen. Now is the time to move your body around and keep it moving until you no longer hear the sound. Just like limbo, CLO, you get it down to the ground. 'Cause now is the time to move.